Ja, for god, var det sindssygt. Hvem fuck skifter våben der? Hvem fuck skifter våben, når man går ind ad der? Fuck, hvor er jeg god. Jesus Christ, du man. Jesus. Du kan ikke gøre det. Altså, ej, boys, du er dårlig selv. Jesus Christ, man. Prøv at se ham, man. Du fucking kæft, man. Altså. Gør det, så vi kan jage og kigge på dig selv, altså. Ej, Markus, det...